Efter over et døgns intensiv efterforskning har politiet her til aften befriet den 5-årige Oliver, der blev bortført i går eftermiddags. Det er Oliver Channing her, der kl. 19.08 i aften blev befriet fra sine bortfører i Hvidovre. Den 5-årige dreng blev bortført her fra sin børnehave i Virum, da hans mor hentede ham i går. Politiet har anholdt 2 personer med kinesisk baggrund i sagen, og de vil ikke udelukke flere anholdelser. Vi får seneste nyt fra efterforskningen lige om et øjeblik, men allerførst skal vi til Virum og til vores rapporter, der står klar med et af Olivers familiemedlemmer. Ja, jeg står herude hos Olivers forældres restaurant, og som I kan se her, så har folk været forbi med blomster, efter at det er blevet sagt, at Oliver han nu er fundet. Der har været stor bekymring herude i området, fordi at Oliver han var væk. Og jeg står her sammen med Olivers farfar, og hvordan har det seneste døgn været? Ja, det var så trist, det var forskrækkeligt, og vi har aldrig regnet med, at sådan nogle ting vil ske til os. Ja, det er savnløst. Så hvordan havde du det, da du fik at vide, at Oliver han nu var fundet? Jeg sprang op fra sofaen, og vi holdt sammen med selvfølgelig over min kone og over min svigerdatter Rejler, og jeg næsten har trådene ned også. Det er fantastisk. Lige nu der er Olivers forældre over at hente Oliver på politistationen. Hvad skal der så ske efter det? Ja, vi skal holde en lille fest og sige tak til alle indsatser fra politiet og fra alle de danskere. Det har været så hjælpsomme til os, og ja, varme hjerter, og vi er meget, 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 meget taknemmelige for det. Hvad er det første, du skal gøre, når du ser Oliver så? Ja, jeg skal holde ham i armen. Så hej, velkommen, Oliver. Ja. I sidder her bagved og får noget aftensmad og venter på, at de kommer hjem. Hvordan er det at vente på ham lige nu? Jo, jeg har lige prøvet at ringe til ham, hvornår kommer det hjem, og det siger det er omkring en time tid. Det er nogle procedurer, der skal være færdige. Der er gået et døgn, hvor Oliver han har været væk. Ved du noget om, hvordan han har det lige nu? Jo, han har lige ringet til mig fra Helsingør politistation, så sagde han til mig med en god humør: Farfar, jeg fik en kugle fra politiet. Jeg sagde, nej, var du heldig. Ja, det lyder meget en god. Ved du noget om, hvordan at han er blevet befriet? Jeg ved ikke. Jeg var i køkkenet og arbejdede, og det var så sørgeligt. Vi vidste ikke, at det er så hurtigt. Så det var meget taknemmeligt for det politiets indsatser. Tusind tak for det. Og herfra, der lader vi familien være tilbage og fejre Olivers hjemkomst. Ja, så kan vi jo passende sende takken videre til en af dem, der har været med til at befri den lille dreng. Uforståelig god aften og tillykke, kan man vel egentlig godt sige, i hvert fald på familiens vegne. De er meget taknemmelige, forståeligt nok, og I har givet drengen cola, hører vi. Men det vi jo godt kunne tænke os at vide, det er, hvordan kom I på sporet af ham? God aften. Jamen det vi kan sige, det er, at vi har haft en meget intensiv efterforskning det seneste døgn.